Og hvad sker der her, mand? Det er sgu da fra en lastbil eller sådan noget. Ja, en af delene, man skal bruge til at få sådan en motor til at køre stærkt, det er en kæmpe turbo. Ja, tak. Og turboen er fra en 14 liters gravemaskine. Bare en gravemaskine? For at det ikke skal være løgn, ja. Så bygger man selvfølgelig nogle komponenter om, så det passer til benzin, for gravemaskinen er jo diesel. Men når man har bygget den lidt om, så der er ikke så meget træk under 5.000, men over 5.000 omdrejninger, så sker der lidt. Du er fandme vanvittig. Over 5.000? Ja, 5-10.000, der sker lidt. 10.000 runder på den her? Ja, 5-10.000 omdrejninger. For satan, hvor er det vildt. Må det ikke være tid? Nu har jeg hørt om spæksene på den her bil. Det er 900 hestekræfter. Man skal til gengæld 10.000 omdrejninger med nullet. Jeg er skræmt på videre sand, for det er lige om lidt heroppe. Så vender vi rundt 180 grader, og så bliver den ellers skudt af dernede af. Og det eneste jeg kan gøre, det er holde fast. Hold til de højere magter. Vi kørte 280 km i timen. Vi havde ikke engang kørt bil i 700 meter. Og man har bygget det hele selv.